man ligger så glat som muligt, men lad os lige se ind. Det vi har gjort her, det er, at vi har lagt en glidestiklag ind i, som gør, at det er nemmere for dig at bevæge dig fra side til side, fordi du kan lade din bagdel glide på det. Og det er noget af det, vi har, det kan folk selv, de kan anskaffe det, eller de kan også bare tage noget glat stof og lægge på tværs af deres seng. Men hvis du skal starte med, nu, vi går ikke ind i, hvordan vi det læneste ved sengen, det tror jeg, vi gør, men prøv lige en gang at trække ind her, og så bøje den med armen, der, og så det andet ben. Og der vil jeg altid sige, gør det langsomt, for ligesom ryggen vender sig til den nye stilling. Og så skal videre op, så skal du, så, altså det her er jo for rygpatienter den gængse måde. Vi gør bare det, vi altid sådan en indstandsvind med ind over billedet. Så prøver du med maven ind her, og så drejer dig stille og roligt som kroppen som blok op til mig her. Så, og der er tit også med en forhold igen, og lige lade den ligge et øjeblik, fordi hver gang de skifter stilling, så skal de lige have deres krop med sig. Og hvis du prøver foran, så kan du godt, at vi skal ligge her. Altså nogle af de der meget dårlige patienter, der kan godt tage lang tid på at få dem op at stå, men altså det, altså det er ikke en god investering, fordi hvis de prøver at gå op nogle gange, hvor de ikke får arsenal, så siger de, yes, så vil de godt. Men altså, kom op til en, der hvor nogen har hævet dem ud af sengen, ikke, så siger de, jeg vil ligge, siger de, så klister de sig til sengen. Godt, du er tilstrækket langt ude nu, så du kan også tage dine ben ud over og skyde frem. Så siger du, nå, hun er i gang, her. Okay. Ja. Og stadigvæk holde stillingen her, indtil hun kommer videre ud. Og så skal vi lige have sengen ned til dig. Vi kører lige i bunden i første omgang. Der kan meget vel tænkes, at jeg simpelthen har behov for, at jeg er meget tæt på den her person. Også for trygheden i det, ikke? Og nogle gange skal jeg også hjælpe med at komme op, men altså, nu er hun så god at komme op her, så får du skubbet lidt længere ud. Og der er glidestiklaget jo en stor fordel, fordi det netop gør, at hun nemmere kan glide sig her. Og så skal du sætte den ene fod lidt ind, og den anden fod lidt ud. Godt. Så kan jeg jo gøre det her, at jeg kan lade sengen hjælpe hende op. Det er jo en rigtig god ting. Ellers så skal du støde frem med hænderne hernede. Nogle synes, det er rart at støde frem benene. Det er også helt i orden. Bare det sørger for at holde med. Kommer du langsomt frem her. Nu er det sengen hjælpt op. Så prøver du at komme og stå her. Og hold længe stand i sengen stadigvæk. Ja, ups. Du skal lige have forlægget den ind i et eller andet. Det var godt. Det ser du. Godt, okay. Og så er du oppe og stå her. Ja. Og selvfølgelig på samme måde, når du skal ned, der skal lige tænke i de der baner med, du skal lige starte med at sætte dig godt, sætte ind her, og så kører jeg sengen ned, og så går du skubbe dig ind. Det vi har til lære med os, det er at få en eller anden rigtig god hvilestilling. Prøv lige lidt dernede en gang.